holder kaffeflyvning med brevduer hver weekend gennem hele sommeren. Det at se den første uge komme hjem, det er det, der giver kigget weekend efter weekend. Jeg stoppede med kaffeflyvning i 2005, men det hele tiden det har brændt i mig efter at komme i gang igen. Jeg ved ikke, hvordan naturerne finder hjem. De kommer altid hjem igen.